inkomplette spinale. 10 af hver, og så skal han bare teste. Ja. Jo, men så vil vi så bare planen funktionere, og så skal det. Okay, det vil jo være for test i stedet. Altså, ja, det må man sige. Hold da op. Men igen, nu kan vi lige så godt sige det. Ja, det kommer til at handle om. Ja, det er en organisation, en enhed, der forsøger på at samle virksomheder, organisationer, institutioner, forskning, erhvervsvirksomheder osv. inden for det område, vi kan kalde fysisk aktivitet. Og det vil sige, det går altså lige fra eliteidræt til motion til skæg og ballade, om jeg så må sige. For Tange sagde, jamen han vil sådan set gerne have det. Det er godt træk for til det. Men så er det ligesom enten lidt afhængig af, hvor hurtigt vi kan rykke på et kick-off-løb nede på havnen, med udgangspunkt på Toldboden, hvor vi både får nogle... Active Institute er interessant for virksomheder og for organisationer, som søger netværk, som søger rådgivning, match med andre, eller som bare ønsker at deltage i konkrete projekter. Som nyt medlem, der stifter man bekendtskab med det, vi kalder de første 100 dage med Active Institute. Det inkluderer blandt andet en kortlægning af idéer og af udviklingsmål, en udarbejdelse af et idékatalog, præsentation over for andre medlemmer i netværket, virksomheder, institutioner og organisationer, og en drøftelse af mulige relationer og samarbejdsmuligheder. Derudover så forelægges mulige konkrete projektplaner og eventuelle samarbejdsaftaler med medlemmet. Endelig tildeles man sin egen Relations Manager, og man tilbydes desuden deltagelse i forskellige netværksarrangementer samt markedsføring af virksomheden gennem et portræt, som vi laver og som vi eksponerer i kredsen af medlemmer. Der er en kæmpemæssig interesse for den slags, som Vi har jo også nogle millioner, ikke? Og det er den store, kan man sige. det er tænkeligt. Men altså, jeg vil så sige, at det er universitetet, der har købt og betalt, og jeg ved ikke, hvor mange, 50 tror jeg. Okay, det er jo faktisk spændende. Vi arbejder med et begreb, som vi kalder long-tail sports, og vi definerer long-tail sports inden for broadcasting som alt sport, der ikke i tilstrækkelig grad opnår eksponering via traditionelle medier, men ikke desto mindre har et publikum. Formålet med projektet er 2 ting. For det første vil vi gerne teste 2 forretningsmodeller, hvor sportsbegivenheder formidles via web-tv. Og det drejer sig om finansiering baseret på henholdsvis pay-per-viewer og reklame. Derudover der vil vi gerne teste et system, som billigt og nemt gør det muligt at streame live og lære sportsbegivenheder med henblik på at nå et globalt publikum. Vi laver projektet i samarbejde med Center for Industriel Produktion på Aalborg Universitet og med udgangspunkt i det, der hedder M-Commerce-projektet. Og partnerne det er blandt andet Bakken Bears Sailing Aarhus og Dana Cup No. 1. Bakken Bears er en eliteoverbygning på Skovvang Basketball. Bakken Bears blev stiftet for godt og vel 10 år siden, og siden der vundet 8 danske mesterskaber. Dansk basketball og dermed Bakken Bears hører til i kategorien af long-tail sports. Hos Bakken Bears der er vi meget interesserede i nye måder at eksponere os selv og spillet på. Det gælder både i Danmark og i resten af verden. Vi er rigtig glade for at samarbejde med Active Institute, og vi glæder os utrolig meget til at høste de erfaringer, som projektet vil give os.